Jeg er træt af designet på mit kort. Alle andre har det samme. Jeg vil have noget unikt, et kort, som ingen andre har. Hej, velkommen til Jyske Bank. Hvad har I hjælper med? Jeg vil gerne have noget unikt, som ingen andre har. Okay, så du mener et kort, du selv designer? Det kunne det godt være. Ja, lidt øjeblik. Jeg har sådan her pakke. Vi kalder det Jyske Kortdesigner. Og der kan du faktisk designe dit kort 100% selv. Ja. Så du kan lægge et billede ind på. Faktisk står lige præcis, som du gerne vil have det. Vi har lidt om, hvad det er for noget, vi har lavet. Og hvordan du gør det. En folder. Så har vi nogle idéer, der allerede er blevet lavet, som du selvfølgelig ikke må lave, men du har jo nok heller ikke lavet med. Der kunne for eksempel være et billede på af dig selv, ligesom her. Det kunne også være dit kæledyr. Det kunne være mange forskellige ting, kan du se. Ja. Så følger der en kortholder med. Der kan du altid opbevare dit kort i, så det ikke bliver slidt og grimt. Derefter har vi det, der hedder vores forslag. Der er lidt om, hvordan vi har valgt at designe vores standardkort, det som du allerede har i forvejen. Så jeg vil give dig den her pakke med hjem, så kan du sidde og læse lidt om den. Men jeg vil faktisk lige aktivere dig inde på vores netbank, hvor at du bagefter, når du kommer hjem, faktisk direkte kan gå ind og designe dit kort med det samme. Det kræver faktisk bare, at du har digitalt billede på din computer. Okay. Og så efter en uge, efter du har aktiveret kortet, så modtager du det med posten og er klar til at bruge det. Okay, super. Ja, jeg skriver lige nogle oplysninger op om, hvad er dit navn? Det var det Sørensen. Ja. Og hvad for en type kort er det? Dankort, vi snakker om? Visa-dankort. Det er et Visa-dankort. Ja. Sådan. Nu har jeg aktiveret det her, så du kan først direkte gå hjem og designe kortet. Okay, super. Tak. Tak. Hej. Nu har jeg fået mit unikke dankort fra Jyske Bank. Det tog en uge, og det var super let. Tak, Jyske Bank.